gang, jeg var i La Fontaine. Det er rigtig, rigtig mange år siden. Der var jeg til fest. Jeg var 10 år gammel. Og jeg var til fest i den lejlighed, der ligger allerøverst op i det her hus. Der boede en kendt forfatter, som hed Benny Andersen, og hans søn er jævnaldrende med mig. Og dengang, der var der almindelige børn med til fest og for værtshus og sådan noget. Så de voksne var skide fulde. Og det var de tit, og det var altid sjovt, synes jeg, dengang. Og så midt i det hele, så siger han, jeg kan sgu ikke huske, hvad han hedder, men vi var til fest nogle gange, så siger han, så kom til, kom Anders, vi går ned i La Fontaine. Åh, hvad er det for noget? Det er sådan et sted, der ligger hernede. Vi har været maks 10 år. Og så sad der en, der hed Svend Dør, og sad dernede. Og så kom vi ned med vores sodavand og sagde, vi skal ind, vi skal ind. Og så kærede han vores i, vores mor til at komme ind. Så vi måtte godt få vores mor og far. Okay, pyt. Så blev vi lukket ind. Og det lignede fuldstændig sådan, som vi ser ud i dag. Og så kom vi ind ad døren, og så stod Per og Per og spillede. Og dengang, der var den ene Per, han var helt tynd, og den anden var helt tyk. Og nu er de begge to helt tynde, og de eksisterer stadigvæk. Det var Per Goldsmith og Per Garsten, der stod og spillede med Fentiler, og jeg kan lige så tydeligt huske det. Og de spillede røven af bukserne. Og så kom jeg her selv, da vi var 12-13 år, så begyndte vi selv at gå i byen, mig og Ben Bechikov, og der blev vi også lukket ind. Så La Fontaine har været altid, efter i min bog. Og det er lige så levende, og det der er det fantastiske ved La Fontaine. Det er ikke, vi spiller jazzmusik, som er musik, der eksisterer længe, men det er lige så levende, som det altid har været. Det er nuets musik, og det er fantastisk, og det er så dejligt at se så mange. Fordi vi elsker La Fontaine, og det er derfor, vi er. Så giv jer selv en ordentlig hånd, fordi uden jer, der vil der ikke være noget Fontaine. Skændes, var det? I lidt? Ja. Spil, de slås. Vi tager et nummer, der handler lidt om det. I didn't know what time it was. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Ja, det hedder den ikke, men... Nå. Ja, for netop at vide min øresnej, at vi er ved at være, nu skal jeg give jer tempo. Grand to be alive, to be young, to be mad, to be young. All alone. Grand to see your face, I feel your touch, I hear your voice. Say I'm on your own. Oh, I didn't know what time it was. A lie was no prize. I wondered, love, and here it was, shining out of your eyes, your eyes.
samtalen. Han var meget beruset og sagde til mig, hvad fanden sker der derinde? Så sagde jeg til ham, der er Love La Fontaine, kom med ind. Så sagde han, jeg skulle få lækker til Love. Det vil sige, alle dem, der er herinde, de er pissegrimme, og alle dem, der går udenfor, de er super lækre.